Mikkel kan lide mig, okay? Og jeg lovede Bajojo, at jeg ville hjælpe ham. Hvad? Bajojo? Har I nu kælenavne? Du er bedre venner med ham end mig. Hvorfor har jeg ikke kælenavn? Men Gumball er et kælenavn. Ikke nyt det. Vil du have et kælenavn? Okay, fint, så får du et. Tag det roligt, okay? Gumball. Det er fantastisk. Hvorfor bruger du ikke bare dit rigtige navn i stedet for kælenavnet? God idé. Vent, hvad er det? Hvad mener du med, hvad er det? Hvem kender ikke sit eget navn? Du ved det heller ikke, vel? Nix. Så skal det være min mission. Jeg vil finde det navn. Jeg stopper ikke for noget. Hver en sten vil blive vendt. Jeg vil bestige det højeste bjerg. Udforske hver en ø. Rense i hver en hule. Jeg vil udspørge hver en mand, kvinde og dyr. Jeg vil kæmpe mod en bjørn. Jeg vil sparke en krabbe i fjeset. Jeg vil stjæle et ur fra en spøgelse. Jeg spiser et skæg. Jeg marinerer en blinkenslager. Og når de skriver om mig i størrebørne, vil der stå. Han gjorde, hvad der skulle til for at finde sit sande navn. Dit rigtige navn? Det er Zack. Jeg vil være sammen med din datter. Jeg synger sange, så du fatter. Jeg er faktisk meget venlig. Jeg synes, at du skulle... Jeg er ligeglad. Du er ikke god nok til min datter, og jeg vil ikke have dig i nærheden af hende. Slut. Prut. Finale. Jeg beder kun om at få en. Er det ikke rigtigt, at da du kom tilbage fra din blindtarmsoperation? Nej, lad være med det her. Og du var stadig svimmel efter bedøvelsen. Kom nu, du lader aldrig tale om det mere. At du kyssede Susie. Bare gør det. Her er vi så. Verdens allerbedste varehus, hvor alting er gratis. Lad os se, om de har noget nyt. Den er fin. Hvad? Skal jeg finde tøj til min date på lossepladsen? Ad, hvor klamt. Du brokkede dig da ikke, da jeg gav dig den trøje. Hvad? Kom min yndlingstrøje fra lossepladsen? Nej, vær nu ikke dum. Jeg fandt den i kloakudløbet. Nej, jeg går med den hele tiden. Så, hvor begynder vi? Tja, hvad med den kasse? Nej! Marco! Du var en grim baby! Jeg kan huske den gang, I var små rollinger. Da jeg var kæmpen, der kom og hjælp, når I faldt. Og himlen var lysende blå. Rollinger, vi legede og lo, indtil solen gik ned.